næste gang i Dansk Poptalent. Min mor og far, de går og siger shalom. Tror på det gamle testamente. Tingelingeli, når jeg siger ingenting, hvis jeg får et lille kys af dig. Du kan se Dansk Poptalent på DK4 og få endnu mere med på DanskPoptalent.dk og Facebook. Dansk Poptalent. Få det hele med og meget mere. Programmet vises i samarbejde med Horsens & Friends. Programmet præsenteres i samarbejde med Boliglån fra Udenombanken. Vi hjælper dig, når banken siger nej. Programmet præsenteres i samarbejde med Subaru. Udsendelsen vises i samarbejde med Møbler, din lokale møbelhandler, også på nettet. Find os på møbler.dk.